ægte, så det er sådan lidt Det er jo meget kunstnerisk. klassisk. Det er meget kunstnerisk. Ja. Er det udgangspunktet, det her? Ja, altså nej, vi har taget fat i det, der stod på... Nå, på hjemmesiden. Nej, på den annonce, du havde hængt op. Nå, okay. Og det er faktisk dig. Ja, det kan jeg da godt se. Så, det var da meget interessant. Så har vi også lavet. Så er nogen her til dig. Nej, hold da op. Ja. Visitkort. Og det ser ud til at være rigtig godt. Ja. Jamen, det er jo genialt. Kan du lide det? Ja, det kan jeg. Synes du, det passer sådan til dit tema? Ja, men det er sådan lidt... Jeg spiller jo også i et symfoniorkester, og det der med sådan en lang trompet, det var i gamle dage, rigtig gamle dage, der havde man sådan nogle lange trompeter. Ja. Aida-trompeter kaldte man dem. Det er en opera, der hedder Aida, og der havde de lange der spillede bam, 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 bam. Og det her er jo sådan set det synes jeg er meget sjovt. Ja. Det er lavet ud fra det billede, du havde på din hjemmeside. Altså det må være din egen trompet. Det er da pænere det her næsten. Ja. Er der nogen, jeg må beholde? Ja, det er til dig, den der. Også plakaten her. Nej. Og du kan selvfølgelig få de filer, vi har. Ja. Så du kan få printet nogle flere, hvis du har lyst til det. Og vi har også lavet nogle forslag til en hjemmeside med samme tema. Fordi vi har set din hjemmeside. Ja. Og den synes vi, det vil ikke matche det her så godt. Men den har vi desværre ikke med på en bil, men vi kan sende dig der er billederne også af den. Ja, tak. Så du kan se den. Ja, det kunne da være spændende. Ja. Vi har en lille overraskelse udenfor også. Javel. Så jeg vil høre, om du vil med ned til busstopstedet. Vi skal ikke nogen steder hen. Nå, vi skal bare lige derned. Ja. Hvad er det i... Jeg har da sjældent set noget så flot. Kan du lide det? Jamen det kan jeg da ved Gud. Jeg får lov til at hænge dig indtil der ja, indtil nogen der piller det ned. Ja, hvis du må jeg godt få et billede af det, når I nu får det fremkaldt? Selvfølgelig, vi sender det til dig. Bam, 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 bam. Jamen, jeg har da sjældent set nogen, der har gjort så meget ud af den æresport der. Det var fandme sjovt.